Hej sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi smage på slik fra USA. Og vi skal prøve at smage den her. Okay, så prøv at åbne den. Okay, det der. Så tager vi en hver bare. Kun en. Jeg må smage. Det er sådan, at de ser ud. Morten, du skal også sige noget. Nej. Vil du ikke sige noget? Lille mikro. Og de får 10. De får 10 ud 8. af 10 for mig. Det er ikke ligesom, de er ikke lige så gode som Maltesers i hvert fald. Nej, de får nok 7 for mig. 9 Og får jeg så mig. prøver vi dem her. 7. 1 for mig. Pearls. Kan du lide den? Hvad så er der? Pissage. Prøv dem. Hvad er det der? Det var lige. Det var det her. Okay. Jeg bruger den her. Ja, så prøver vi den. Face. Den kan vi lige skylle ned med. Morten, nu skal vi lige prøve sådan en her alle sammen. Jeg ved ikke, om jeg kan lide den. Jeg ved heller ikke, men det ser ret lækkert ud. Mm. Okay, vi prøver sådan en her. Okay. 3, 2, 1. Hvad får de? 3 ud af 10. 3 ud af 10. Ja, 1 ud af 10. 1 ud af 10, Morten. Hun går ikke lide dem. Og Morsi 2. 2 ud af 10. Ja, 2 ud af 10. Jeg siger, jeg kan godt give dem 3 eller 4. Jeg kan Ja, godt lide dem. 3 eller 4. 1 ud af 10. Du prøver den her? Ja. Men du sagde, at vi kunne bruge den her bagefter. Ja, den der først. Det er ikke det, jeg sagde. Hey. Han er kun åbner. Det er hende, der vil på den. Eller skal jeg hjælpe? Ja, jeg har prøvet at åbne min solvand. Skal jeg hjælpe? Nej, jeg vil. Han har hun lige smagen først. Han er smager jeg. For jeg har set de her folk der før. Mm. På Naja. Okay. Okay. Hvad får den? 100. Ej, men kun, du kan med 1 til 10. 1 mellem 1 og 10. Mellem 1 og 10. 10. Er det 10? Det smager faktisk vildt godt. Det smager frugter. Jeg forventer jo ingen af dem. Okay. Jeg giver den kun... Jeg giver den 4. Jeg giver den 10. 4 ud af 10. 100. 10. Jeg giver den 10. Han vil kun give den 10. Du prøver dem her. Giver vi den så 10 her? Jeg giver den 10. Jeg giver den 7. Han hun giver den 10 ud af 10. Jeg giver den også 10 ud af 10. Det er det her. Det er Josefine. Og det er Ida. Og det er Rune. Det er mærkeligt. Det her skal smage bagefter. Det er mig, der åbner den bagefter. Sådan der. Okay, vi skal alle sammen smage. Så prøv lige at smage på den, og så sig, hvad I siger. Så tager en her. Hvad siger I? Den smager godt nok. 8. 8, ja. En 8. Jeg giver den 1 ud af 10. Du kan ikke lide den. Nej. Okay, nu skal vi prøve den her. Det er mig, der. Jeg giver den 7. Det er okay. Okay. Jeg kan godt lide den. Den er lidt blå. Den er vi nødt til lige at spise af alle sammen, når vi kun har den ene der. Jeg spiser den først. Så lige en lille bid. Er den god? Jeg skal bare have en lille bitte bid. Skal jeg lige tage den først? Ja. Jeg tager bare en lille bitte en. Det smager godt. Den får 4 for mig. Den får 10 ud af 10. Jeg tror, den får 5 af mig. Den får 10 ud af 10 af mig. Den får 5 ud af mig. 10 ud Den får af også 5 af mig. Den får 10 ud af 10 af mig. Hvad for noget skal vi så prøve? Så må du få den. Jamen, læg den lige herovre. Nu lægger vi den lige derovre. Nu skal vi prøve den her. Det er lige det her, så. Wipe.
Ja. Det skal jeg prøve. Kan du ikke lide vingummi i det hele taget, Hanna? Ja. Det skal jeg prøve. Det skal du ikke lide. Nej, nu er du hej på den første. Okay, de er mærkelige. Det er lidt øreringen vender forkert. Det var jeg. Det var på grund af, at jeg selv har sat dem i, for de forlod skolen. Det er sådan, at vi så anden. Det lugter kattemad. Carlo! Carlo ind! Ja, bare åbne og så sådan noget. Åh. Kan du ikke lide den? Ja. Ej, hvorfor går I bare? Det er en taste-test, I laver. Nå, jeg spiller karamel. Jeg tror, det er konsistensen, I ikke kan lide. Fordi... Ja, det er man ikke lige vant til. Nej, det smager meget godt. Nej, det gør jeg. Skal vi ikke prøve at give noget af alt det her til min bedstebarn? Ja. Kan vi ikke få bedstefar til at... Jo. Skal du på dem der? Hanna, vil du godt vise mig? Hanna, vis missen til YouTube-videoen. Vis missen til YouTube-videoen. Den ser... Den er god nok, den her. Det er jo burger og pomfritter og alt. Ja. Alt muligt. Sodavand. Fik vi overhovedet til dem her point? Hvad gør I dem? 1 ud af 10. 1 ud af 10. Ej, det synes jeg sjovt. Åh. Hvor blev posen af dem her? Jeg vil have en pomfrit. Jeg var også en pomfrit. Jeg vil have En mini pomfrit. og en burger. Den ser sådan ud. Det er fint nok. Det er meget sjovt. Det er meget gummi. Jeg vil ikke være med til den. Jeg vil hellere have solvand. Min lille søster gik væk. Hun vil hellere have den der solvand. Hun er ikke så vild med vingummi her. Nej. Det er chokolade, der trækker ind. Og taste-tester vi chokolade nu. Ja. Ja, Hanna, du skal da. Den er på 4 også. Morten, der er chokoladesmagning. De har sådan en sjov åbning. Prøv at se, de har en sjov åbning. Se, det er jo den her Hvorfor åbning. har han taste? Ja, fordi vi skulle sikre på, at vi godt kunne spise det. Amen. Så. De her også Han lidt er på sæt spicy. den her. Nej. Det er dem her. Det er karamel der i. Det er dem her. Hvordan ser det ud? Ja, nu får jeg dem her. Og det smager fint nok, men så er det dårligt. Fint nok. Ja. Det er mega godt. Ja. Ikke så godt. Sidste på dagsordenen er de her honey cheese. Jeg prøver at være fine. Hvad siger vi til det? Skal du prøve en, Hanna? Helt ind. Du må godt sidde med missen imens. Ej, det smager godt. Hvad er ostepop? Og hvad siger vi så? 10 ud af 10. Ja. Jeg giver dem 4 ud af 10. Så ved vi godt, hvem der skal spise det. Nej. Ja. Og skal vi sige tak for i dag? Husk at like og subscribe.